Det er sjovt. Hvad synes du om kampen? Jamen, vi spillede jo op til vores bedste og vandt 1-0. Og dominerede kampen. De andre kom kun til at løse chancen. Nu du snakker dominans. Ja. Er det, når de andre har bolden? Kan man stille sig selv spørgsmål? Altså, de kom ikke til noget nævnværdigt, og vi stod for alt op. Det ligger kun som fodbold. Selvfølgelig scorer vi kun selv på en dødbold, men... I forhold til, hvordan man vælger at placere sig ved udendørs syvmandsfodbold kontra indendørs, hvor du måske er fire, men mangler en mand, så du kun er tre. Hvordan ser du så tempoet? Det kunne godt være højere.